Hurtigste rute. Så må vi se. Er du spændt? Ja, det er. Det er. Til daglig der sidder jeg i indsigelsesafdelingen, hvor vi ser mange af de her sager, når folk er sluppet uheldigt igennem en handel på nettet. Og vi snakker tit om, at det ville være fedt at kunne fortælle, hvad det er, man skal være opmærksom på. Uanset hvor fornuftig man er, så kan det ske for os alle. De er dygtige, de der mennesker. De ved godt, hvad de laver. Du har paraderne op i mange sammenhænge. Der er rigtig mange mennesker, der sletter mails, der kommer til dem, for de ved godt. Og så er der pludselig den her ene mail fra Netflix, om at du skal opdatere din Netflix, fordi der er nogen, der har hacket den. Og det er alle vores kunder. Altså det er ikke sådan, man kan sige, at det er en bestemt kategori, unge eller ældre. Altså det er alle typer. Så kommer lige den her mail, hvor man bare har glemt at have paraderne op, og så gør man, som der står. Det var faktisk rigtig fedt at komme ud og fortælle, hvad vi ser i dagligdagen, synes jeg. Og i et eller andet omfang, så tror jeg egentlig, at de alle sammen har været berørt af et eller andet. Det fornemmer jeg sådan med de der nik og de der blik, man fik. Men folk lyttede i hvert fald, det må jeg sige. Er det noget, du gerne vil gøre igen? Det gør jeg gerne igen, ja. Helt sikkert.